Hej så alle sammen, velkommen til en video i dag. Det er den tredje video, jeg laver på min kanal. Jeg kom lige et par minutter for sent, men det må jeg meget undskylde. I dag har jeg lige lidt ondt i min hals. Undskyld, jeg taler så lidt. Altså på grund af, at det var på grund af, at i skolen var der noget, jeg skulle lave, som min tid er blevet våd. Og så kom der sådan en ting ud af min mave. Jeg ved ikke, hvad det var. Det var bare sådan noget, altså ud af min hals. Gennem min mave, ud af min hals. Og så skete der bare sådan noget her. Sådan noget gult. Og så tænkte jeg bare, what? Og så sagde jeg bare, what the shit? Og så var der, at hvad det er for noget. PlayStation 5, PlayStation 5, PlayStation 5. Det er fordi, at nu er jeg 2 minutter for sent. Det var fordi, at nu skal jeg lige lave en video. Jeg tror, at når jeg har lavet 2, det er den her, når jeg laver 1 video mere, eller 4 videoer, og så kan jeg lave en gamer-video mere, okay? Så der var 2 videoer igen, og så kan jeg lave gamer-videoer, og så der det lidt en for lidt forfærdelig kanal. Og hvorfor subscriber I og liker? Det er bare noget under kommentarsfeltet, den her noget, de bare trykker på den, okay, ret? Og I kan se mine forrige videoer, I må bare please se dem først, inden jeg ser den her. Jeg kunne ikke like på den anden video. Så skal jeg ned og så ikke. Og jeg har 5 abonnenter. Måske prøve at komme om. I hørte om det at sige. Eller jeg har også kommet til at sige det her. Hvis jeg altså det bliver lidt en forfærdelig dag det her. Min kusine er kommet på besøg i går, var hjemme hos min mormor. Og min far, min mor og min søster er i stuen, og jeg har lige været på. Men så jeg har lidt hår. Se, hvis I kan se min forrige video, jeg har lige fået en øring. Den var cirka i august måned. Det er fordi, at det er fordi, at man begynder sådan at være 17 sekunder, okay, roligt. Det var fordi, at jeg skal lige fortælle, jeg tror, det var en anden video, jeg lavede til. Min anden står på skolen, og det er meget sørgeligt. Jeg var så gode venner med ham. Min kusine kom lige ind, så jeg sagde, hvis I ikke... I må gerne skrive ned i kommentarfeltet, hvem der er. Hvordan mest, eller lugter mest, hvis her. Men bruger mest, eller... Det er ham. Så er jeg med, at jeg skrive, at vi her på Ronaldo eller Messi. Hvem der kommer på mest på Messi eller Ronaldo, tager jeg til Messi eller Ronaldos kamp. Og det tager jeg måned, det tror jeg. Og så når jeg laver det, hvad laver den her? Hvad lige meget? Jeg har Harry Potter træn på, jeg er ingenting af Harry Potter. Det var fordi, at hvis jeg godt kan se noget lys, så må jeg ikke også lige til. Kan man se noget lys? Ja. Jeg skal ikke noget der. Hvad skal jeg? Hvis jeg
Det var fordi, at jeg skal lige på toilettet. Så jeg kommer til at fortsætte i en anden video, så venner lidt på skolen, inden jeg kommer på toilettet. En af mine venner er lidt på skolen, men det er rigtig søvnligt. Så jeg har virkelig tænkt i klassen, at vi skal lave en til fest. Jeg filmer også der. Vi ses! Like og subscribe. Og husk at se mine andre videoer. Og like og subscribe.